Med VIP Booking kan jeres faste kunder nemt bestille taxaer kun hos jer. Det betyder, at der ikke er andre, der vil få turene end jer. Hvis vi ser på et eksempel her, så er det Hotel Svanen i Billund, som logger ind, efter den er oprettet hos jer. Nu er det så Korsbæk Taxa, der har oprettet dem som kunde, som eksempel. Og det er utroligt nemt for kunden at bestille. Man trykker bare bestil vogn, vælger tidspunkt, man vælger adressen, om det er ved hotellet, eller om de skal hentes over i lufthavnen. Vi vælger på hotellet, og vi kan skrive Lars værelse 123. Og nu er turen oprettet, og hvis vi kigger i bookingen ind på Korsbæk Taxa Central, så kan vi se, at Hotel Svanen har bestilt til kl. 17.00. Og det er en VIP-tur. Den er VIP-booket. Hvis vi lige prøver at gå tilbage igen. Hvis vi vil bestille en, som skal hentes altså hurtigst muligt, så fjerner vi bare tidspunktet, så er det hurtigst muligt. Og vi kunne så vælge passagerterminalen. Og det var så Lars, der kommer ind med BA 0123. Og det er nok cirka klokken, skal vi sige 18.15. Så kan vi se den her. ASAP, det er jo bare hurtigst muligt. Og det er Lars, der kommer ind med British Airways. Og ringer Lars og siger, at han ikke kommer alligevel. Jamen, så har Hotel Svanen mulighed for at annullere ordren. Og det gør de blot ved at annullere den her. Og som vi kan se her, så er den annulleret. Og hvis vi kigger i booking, jamen så har vi kun én tur. Det er Hotel Svanen. Den anden den er annulleret. Den er over under kørte ture. Og den ser vi her som æren. Hvis vi ser på, hvordan I giver jeres faste VIP-kunder adgang til at benytte den nye VIP-booking, jamen så går I bare ind på taxiportalen, hvor I går ned og vælger kunder. Og jeg har oprettet nogle hoteller her som eksempel. Hoteller i Billund. Det kunne selvfølgelig også være restaurationsbranchen, caféer, og det kunne være faste virksomheder, som ofte bestiller hos jer. Hvis vi kigger på Hotel Svanen, som jeg har oprettet tidligere, så for at komme i gang, så kræver det blot, at man angiver et kundenavn, man angiver kundens e-mailadresse, og nu har jeg godt nok skrevet DKK her, men det er bare som test. I skal selvfølgelig angive kundens rigtige e-mailadresse. Og så er det vigtigt, at man lige sætter flueben i aktiveret og VIP-booking og trykker gennem. Udover det, så skal man tilføje minimum en adresse, hvis vi åbner Hotel Svanen her igen. Så har jeg tilføjet 2 adresser, og det ene det er jo så Hotel Svanens egen adresse, og den anden det er passagerterminalen, altså i Billund Lufthavn. Og der skal minimum være 1, og den tilføjer man bare herinde og trykker gennem. Og mere skal der faktisk ikke til. Når kunden så skal bruge VIP-booking, jamen så kan vi lige prøve at logge ud her. Første gang, der kender kunden jo ikke sin adgangskode, så der trykker man bare glemt login og angiver den e-mailadresse, han er blevet oprettet med inde på taxiportal. Og så kører man bare en almindelig nulstillingsprocedure af adgangskoden, så man får tilsendt en e-mail med et nulstillingslink, og så angiver man den kode. Kunden angiver den kode, som han vil bruge fremadrettet. Det vil sige, I kender ikke koden, jeg kender ikke koden, kun kunden kender koden. Og glemmer han den, jamen så trykker han bare glemt login. Og har han logget ind en gang, det er jo kun første gang, den skal nulstilles, jamen så er de fleste browser jo sat til at huske koden, og så er det bare at logge ind, og der kan vi se turene.